Og jeg vil nu lave en meget kort gennemgang af vores mediecenter. Og her har vi hjemmeskærmen, hvorfra vi kan rotere videre til alle andre sektioner. Hvor vi nu vil starte ved musik. Prøv at gå ind og se derinde i. Hvor vi har kunstner, album, mapper og flere. Hvorfra vi vælger en kunstner i kunstnerlisten. Og prøv at kigge igennem de albums, de har lavet. Her kan vi så se, at to af de albums, det er så dobbeltalbums, de to, som der er her, de er ikke blevet udgivet album artwork på internettet. Det kunne det ikke blive hentet for. Det er så også nogle meget gamle sange, ikke ret kendte sange, men de er blevet mere populære. Så det nyeste album, de har her, den er kendt, og den er på internettet, så den kunne den hente album artwork for. Så kunne vi gå ind i den, få en liste over dets musik her, hvorfra vi vælger en sang. Og ved at vælge en sang, får vi en lille loading skærm, og så går musikken simpelthen bare i gang med at spille, hvor vi har en fin hovedskærm, der viser hvilken sang vi spiller, hvor lang linje den er. Du kan ændre volumen, som vi kan se her. Oppe har vi volumen. Hernede har vi, hvad der spiller, hvor langt den er inde i sangen, og en lille progress bar. Så det er jo meget flot. Og der kan vi jo se, at ved at vælge en sang, og den spiller, så kan du stadig gå bagud i menuen, og så vil visualisationen stadig køre i baggrunden, som jo er ret lækkert at se på. Så vi kan gå længere bagud, helt ud til hovedskærmen, hvor det selvfølgelig stadig vil køre. Og der kan vi prøve at vise nogle billeder. Vi har også billedmappen, hvorinde vi kan simpelthen bare se en hel liste over alle billeder på computeren, eller billeder i denne mappe, hvor vi har blandt andet nogle konceptbilleder af det her system, inden det var helt færdigt. Og flere billeder, og det er en meget simpel måde at kigge igennem sine billeder på, men de virker meget godt. Så ja, der kan vi selvfølgelig også gå tilbage til hovedskærmen, og vil stadig have det billede til at køre, så vi kan kigge videre. Og det er sådan set hovedfunktionerne. Vi har også video, som ikke virker på vores computer, fordi vores system ikke er hurtigt nok til det, men det er selvfølgelig en af de fulde produkter, det kører. Og så er det meningen, at i de her to dele, en uimplementeret indstilling, og så indstillinger, der skal vi kunne ændre indstillinger, så man aldrig nogensinde behøver at gå ud af det her system. Så vil det være rigtig lækkert. Og det er sådan set vores system i det hele. Og håber du får fundet ud af at kigge på den her video.